her og prøve noget nyt. Det ved jeg ikke, om det er. Måske er der nogle nye øvelser, måske er der nogle, I er vant til. Jeg vil lige præsentere mig selv. Jeg hedder Lisbeth, og jeg kommer fra Lysing fodbold i Aarhus, hvor jeg træner vores U18 DM piger, sammen med nogle andre selvfølgelig. Og jeg har selv spillet fodbold altid, også i jeres alder selvfølgelig. Helt fra dengang, der var altså ikke noget, der hed pigehold ude i de små grupper, der spillede man med drengene. Så jeg har spillet med drenge altid, indtil jeg blev så stor, så de synes, at nu kunne de skulle se, at det ikke var en dreng. Så måtte vi også spille piger. Så det er sikkert også nogle af jer, der måske har gjort. Men derudover har vi jo nogle andre med. Jeg har taget Silla med, eller Cecilia hedder hun. Silla, som også spiller ud på 18 DM, hun er med i dag. Hun er desværre skadet, så hun er med her. Man kan sagtens være med til, at vi skal lave her sammen med jer. Derudover så er der jo 2 andre, som er med, og det har jeg jo lige fundet ud af, det er jo nogle af dem, jeg har spillet med i sin tid i Aarhus. Så det er jo vældig hyggeligt. Præsenterer I jer selv? Ja, jeg hedder Karina, og jeg hører til herude i Hensted, for her spiller mine børn. Men ellers så har jeg spillet i Vorre her i Randers. Og ja, vil gerne i gang igen. Jeg har bare lige gået med det skal. Jeg hedder Line, og jeg har været træner her i Helsted i mange år efterhånden. Jeg har 2 drenge, som jeg har trænet, og jeg spiller i Vorre stadig. Jeg har spillet i Rødovre også, og har spillet mod Lisbeth og Karina, og nu spiller jeg på hold med Karina, når hun forhåbentlig bliver klar igen. Så man kan spille fodbold i mange år. Ja. Det kan man. Ja. Det går et helt liv. Ja, det er det, der er god ved. Ja. Men prøv at se her, vi har nogle forskellige ting, vi skal have. Vi skal lige til, hvor mange blev vi? 2,